fremtiden ser lyst ud jo, ikke? Fordi nu når jeg tænker, du ved, ikke? Så kunne det være faktisk sygt at lave en slags samarbejde. Måske med naboerne, ikke? På kryds og tværs, ikke? For eksempel, jeg har en cykelhandler på den ene side, du ved, og jeg har 7-Eleven på den anden side, du ved, ikke? Så jeg tænkte på, måske faktisk, man kunne lave en slags kombi, ikke? Hvor du går ind i 7-Eleven, for eksempel, køber en pølse, ikke? Så kan du tage sol, ikke? Mens du får lappet din cykel. Det er jo sygt, det der. Lige pludselig, vi laver vores egen multiminisamfund, ikke? Så på den måde, fremtiden ser sygt ud. Så det her, ikke? Det er mit øjensten. Det er paradise. Det er ordentligt paradise, du ved, ikke? Jeg kommer til at tjene kassen på det der. Det ved jeg. Så det kommer til at køre sygt.